Hjemme at det her det kommer til at blive godt, ikke? Og det gør det. Jeg tror, det kommer til at blive rigtig godt, det her. Похуй, кто ты, откуда, кого ты продал. Передай мне провод, это Тольятти город. За наших выпить повод, вашим хоп тут подан. Если пиздел поломан, бляди в бэхе стонут. Извиваются, ай, как красиво пляшут. Сука! Добро пожаловать, хинята din. Что ты делишь? Stalingrad. Сука, привет! В школе в коробке сдавал наркота, отстойник класса учит вас школа Харбаса. Нам хардбасерам давно не в тему данное говно. Наша вальбоп и матрас в наших плеерах Хардбас. СПБ и МСК, наш проект два города. Пациков не прет обслеп, через бочку рубит клэп. Люди все без препаратов, будьте рад для деградатов. Кто Хардбасе перестал, знайте все наркотикал. Пацаны наркотикал, в школе в коробке сдавал наркота, отстойник класса учит вас школа Хардбаса. Нам хардбасерам давно не в тему данное говно. Паша вальбоп и матрас в наших плеерах Хардбас. СПБ и МСК, наш... Hvad så, Rasmus her? Du er på staff, kan det passe? Ja. Kan du fortælle om lidt om, hvad I har gang i, sådan, hvad I nået frem til og sådan noget? Vi er nået frem til, at maling, det tager virkelig lang tid, og jeg kan ikke rigtig lide male. Du er ikke så vild med at male generelt? Så du har faktisk kommet på et hold, du ikke er så glad for alligevel, eller er det mig, der forstår det ukorrekt? Det er mere som i, at vi var nødt til at male for at kunne få selve scenerne og sådan noget. Nå, smart. Men hvordan går det sådan generelt så? Jamen, det går generelt fint. Fedt. Super fedt. Jamen, der er ikke så mange spørgsmål ellers at stille, mindre du har mere ind til det. Var det, eller der er ikke noget andet, sådan I har kørende? Nej, det har vi ikke. Jo, så var det det. Tak for det, Rasmus. Hej Sara. Sidste gang vi talte med os, var I rimelig langt fra, men hvor langt fra er I nu fra målet? Altså, der er ikke så langt igen. Vi er ved at nå mål. Der bliver øvet en masse i hallen, så vi får kombineret lyd og lys og scenografien. Så vi er tæt på at være der. Ja. Har det været hårdt i denne uge? Altså, det har været en hård uge, men dagen i dag er mere stille og rolig. Vi skal lige styr på de sidste ting og rette tingene til. Men det har været travlt, ja. Hvad sker der herinde? Vi er færdige med at lave scenografi og så videre, så nu skal der ryddes op. Hvorfor rydder jeg op? Har der været beskidt? Meget beskidt. Meget beskidt. Var der maling på gulvet og sådan noget? Der er maling überalles, som I kan se. Så... Lad os godt se det. Ja. Is this calm? Studedelish. Må vi interviewe din kæreste? What are you doing in my swamp? Vi står nede i hallen, og de er i gang med at lave et eller andet sjovt. De tror, de er ved at øve ved teateret. Det ser meget spicy ud. Martini ligner en mongol, men nu skal jeg jo så omtale ham som Oscar og Henrik og alle de der storhoveder. De skal til at cykle ud i skoven. Det ser ret fedt ud. Der er jo generelt prøve i morgen. Det er meget fedt, Men jeg tror, du kan også se crewet her. Crewet her, de er turned. I gang. Hvad der sket? Jamen, jeg er lige blevet sådan assaulted af hende der Henriette, og jeg har det faktisk ikke så godt med det. De skælder mig ud, og jeg har faktisk lyst til at tage med. Vi sidder hernede, og vi skal til at se dem lave en prøve. Og det ser ret spicy ud indtil videre. Skud til os. Det nu. Film det. Vi står nede i hallen. De skal til at lave en prøve på at cykle rundt om gæsterne i hallen. Det ser spicy ud. Jeg glæder mig til det. Jeg er fotobarmer! Boy. Altså, du skal jo fucking fokusere din abe. Hvor fuck hentede I mig ikke til Dark Dark-scenen, mand? Fordi vi gad have dem. Er du klar?
Du så fucking uskyldig ud. Ja, det er jeg i gang. Er du klar? Jeg står her med August Kappel, som er skuespiller for Knud. Og som er Henriks far. Hvad har I lavet? Vi har... What are you fucking gay? Prøvet at køre nogle af scenerne igennem op på scenen med lys og lyd. Og hvordan er det gået? Det er gået helt fint. Det gik meget godt. Var det hårdt? Er du nervøs for til på lørdag? Det var i hvert fald ikke hårdt, men måske er der lidt på nerve. Jeg står her med Jens, som er snedker. Ja. Hvad har du lavet i dag? Vi har sådan sat vores props ind der, og så har vi ikke... Den er meget som ansigt, den der helt sikkert. Det er snyd. Der er slet ikke mikrofon. Der sidder mikrofonen lige her. Ja. Ellers så har jeg ikke lavet en skid. Efter vores store succes i går med vores stumfilm, hvad lavede I så i går? Efter det så har vi... Hvad har vi? Vi har lige gjort vores bil færdig. Den står nu inde på scenen. Hvilken farve er den? Den er mintgrøn. Og så er hun sådan sagt, jeg får du bare mig.